Hej, det er Tim fra Catworks.dk med et lille hurtigt drejetip. Uanset om det er drejning eller om det er mildtøjen, er det det samme. Læg mærke til, at jeg har en helt almindelig SolidWorks-part. Jeg har godt nok en sketch, der dybest set kan bruges som råemne, men den havde jeg ikke tænkt mig at bruge i det her setup. Jeg går i CameWorks, og jeg vælger, at jeg har en drejebænk. Så jeg vælger bare en drejebænk herindfra. Når jeg har valgt en drejebænk, så finder vi selv ud af, at vi skal bruge en bounding cylinder. Og den kan vi så selvfølgelig editere, så den passer. Det er vores råemne, vi arbejder med her. Lige nu er det en solid, så der er ikke noget hul i. Men i det her tilfælde kunne jeg nok godt bruge en akse, hvor jeg har et hul i forvejen. Så der kan jeg vælge, at den skal være kåret i stedet for kort. Jeg kan definere, hvor stort et hul der skal være. Jeg ved det ikke, 40 mm. Og så får jeg lavet et hul igennem aksen her. Så har vi da det som udgangspunkt i hvert fald. Jeg kan også lægge på offset på diameteren. Lad mig bare gøre det. 6,1 tomme. Bare for at lægge noget på. Jeg kan også give den et offset på front og på bagside. På forsiden vil jeg måske gerne have 2 mm, jeg kan dreje af. Og jeg skal nok have noget, jeg kan holde på, så jeg smider 30 mm bagud. Så det her det er mit råemne. Meget simpelt at definere. Nu skal jeg lave et turn setup. Nu er jeg til at dreje emnet. Det eneste, jeg skal tage stilling til, det er, om jeg vil have 0 punkt på forsiden eller på bagsiden af emnet. Når det er gjort, er jeg klar til at lave den første feature på mit drejeemne. Og her er, hvor mange kampsystemer enten ikke har en løsning, eller så har de en løsning, der ikke fungerer helt optimalt. Det her det er jo ikke min drejeprofil. Hvis jeg følger den her profil, jamen så får jeg jo selvfølgelig et emne, der er scoret forkert. Og det kommer så af, at man i mange tilfælde bare kigger på det plan, man nogle gange har, og så laver man en profil ud fra det. Vi har det, der hedder et revolved section, som vi redder det her problem, og så får den roterer emnet omkring sin, i det her tilfælde, z-akse, og så får vi den outline, som vi har behov for. I mange systemer er det her en fuldstændig manuel proces. Man er nødt til selv at gå ind og angive, hvordan emnet skal se ud, altså ens spawn outline. Så det er meget vigtigt, at vi kan gøre det her på en nem måde. Når jeg har valgt min revolved section, jamen, så kan jeg faktisk bare gå ind og vælge, at jeg vil derfra og herop til, sige OK, generere en operationsplan og værktøjsbaner. Og når det er gjort, så kan jeg køre en simulation herindfra. Jeg sætter bare lige farten lidt ned. Og så kan vi se, i det her tilfælde, at platten den kommer kørende. Vi kan godt vælge at vise værktøjet herinde. Så jeg kan vælge translucent, så jeg kan se værktøjsrollen, hvis det er, at man har behov for det. Men ellers så kører den bare derudad, og vi får drejet emnet på de dimensioner, vi gerne vil have. Jeg har et undercut hernede. Hvis jeg lige tager og sammenligner. Jeg har et undercut, der går ned. Og det er ikke sikkert, at jeg vil have det. Det kan være, at jeg hellere vil køre det med en grooving i stedet for. Det kan jeg rent faktisk bare løse ved at dobbeltklikke på min rough. Og så editere den feature og sige, at jeg vil ikke tillade undercut. Og så læg mærke til værktøjsbanerne herinde. Lige nu der kommer de ned og følger stregen ned. Når jeg siger preview, så bliver de rettet ud, og så kommer jeg slet ikke ned i den lomme overhovedet. Og det samme kan jeg selvfølgelig gøre med min finish-operation, som lige nu kommer hele vejen herned. Det skal den ikke gøre. Og sige OK. Så nu har jeg fjernet det undercut, der lå derinde. Igen, det er noget, som nogle andre kampsystemer vælger at sige, men så skal vi trimme en linje eller et eller andet. Så vi har alle værktøjerne til rådighed direkte i CameWorks, uden at man skal lave alle mulige hekserier for egen regning, altså. Det hele det er styret af software. Det var, hvad jeg havde at vise af små tips til drejning. Tak fordi I kiggede med.